Hej og velkommen til Barselsbreak. Nu starter vi på en ny sæson, og vi gør det lige om lidt. Og jeg er rigtig glad for, Mette, at du sidder lige ved min side med Esther. Fordi det er lige præcis sådan nogen som dig, jeg prøver at henvende mig til. Og sådan nogen som jer, jeg ved en hel masse om, som jeg gerne vil dele med jer derude. Jeg er så heldig at have kunnet lege med Bubbles i 11 år. Og jeg arbejder kun med børn og motorik og har så meget på hjertet. Så jeg håber, vi ses derude, så vi sammen kan skabe en bølge af bevægelighed, en bølge af bevægelighed.